Ja, jeg starter så ud med at lave en vinkel på 7. Derefter tager jeg så og laver en lang linje, der går fra B til A. Så laver jeg så et linjestykke, der er de 380, som vi får at vide, at bakken er. Så har jeg så zoomet rigtig langt ud, og så flytter jeg så det linjestykke på 380 op og forlænger det med den linje, jeg havde lavet. Så laver jeg så en vinkelret linje fra punkt C ned til aksen der. Nu har jeg jo så tegnet selve bakken, og kan derfor finde ud af, hvor langt den er, og hvor højt den er. Ja, og nu vil jeg så regne ud, hvor langt der er fra D til C. Og det gør jeg ved at tage min grundlinje, det vil sige 377,16. Og gange det med tangens 7, som er vores vinkel hernede i hjørnet. Og det giver så 46,3, som så er vores C til D. Og så vil jeg udregne, hvor meget den stiger i procent. Og der har jeg så sagt 46,3, som er vores længde fra C til D. Og divideret det med 377,16, som er vores grundlinje. Og gange det med 100. Og det giver så 12,28%. Og det er så, hvad den stiger i procent.